I den lille landsby Tostrup på Stevns finder vi et ægte ildsjælsprojekt. I et fredet stuehus fra 1775 har en familie gennem flere generationer påtaget sig ikke alene at sørge for, at huset blev bevaret i sin oprindelige form, men også at det bliver holdt åbent for offentligheden. Huset er opkaldt efter dets tidligere ejer, Trine, som levede i huset fra slutningen af 1800-tallet til sin død i 1960'erne. Siden da har et ægtepar taget sig af vedligeholdelsen af huset og sørget for at få det fredet. Huset bliver holdt åbent for turister og skoleklasser og er velbesøgt. Gennem en autentisk udstilling, hvor man godt må røre, giver det et håndgribeligt billede af, hvordan almuen levede i 1800-tallet. Alt står som dengang, og der er hverken skilte, plancher eller souvenirbutik tilknyttet. Imidlertid var et nyt stråtag, som det fredede hus i den grad trængte til, en stor mundfuld, og også økonomisk. Men med et tilskud fra Realdania på 50.000 kroner, er det blevet muligt at sikre Trines hus, så det kan overleve til fremtidige generationer og formidle husets fortællinger for eftertiden.